Godmorgen venner. Så ruller episode 4. Og det er pænt tidligere morgen. Jeg har sovet en 4-5 timer. Og det første der sker nu her, det er at jeg skal ned og have en måling. Så vi ser hvad status er. Og derefter så skal vi have sparket den her session, den her episode i gang. Med en seriøs god træning. Godt med kaffe. Så vi starter med i gang. Velkommen til. Okay gutter, lad os gå ind og tjekke det ud. Så er vi inde og få taget fedtprocenten og kigge på muskelmassen og vægten osv. Men inden jeg lige går videre med at kigge på det, så skal jeg have noget morgenmad. Og det bliver altså lige en flydende fælder her, fordi at, ja, jeg er rimelig sulten. Jeg har jo ikke spist til morgen, som nogen af jer ved fra de foregående afsnit. Jeg har fastet for at få den mest sammenlignelige måling. Så skål! Morgenmad spist. Spist. Lad os se, hvad tallene lige sagde. Sådan så ligger landet. Hvis vi lige tager den øverste herop, det er vægten. Har taget kilo på siden sidst. Det tror jeg selvfølgelig ikke tilfældet. Det kan skyldes flere årsager. Blandt andet at jeg ikke har været på inden jeg stemte op på vægten. Og ja, derfor så er den måske en lille smule højere. Muskelmassen er steget 1,5 kilo siden sidst. Det må man sige, det er meget godt klaret. Fysiologisk nok lidt umuligt, i og med at jeg er kalorunderskud. Men jeg tror, det er gennemsnittet, vi skal bruge det her, så det er positivt selvfølgelig. Og fedtprocenten, som egentlig er den essentielle for det her forløb her, gået fra 9 sidste gang til 8-9, det var ikke så voldsomt. Så skruede jeg lidt op, og jeg skal nok forklare senere, hvad det er, jeg har gjort for at komme ned på det, der hedder 7-2 nu, som ligger lige der. Så en fin fremgang, og ECV-radioen hernede, den er lidt mere, venlig ved os, lidt mere normalt i forhold til første måling. Så all in all, en ganske fin måling. Nu skal vi ned og hente produceren, Anders Dahl Bertelsen, fordi vi skal skyde en mega, mega fed session til jer her, lige om en halv time, tre kvarter. Så ned og hente ham, og det fede ved Anders, det er, at han er et mega, mega B-menneske, så jeg glæder mig til at se ham her klokken 7 om morgenen, sådan en søndag her. Han ser nok super skarp ud. Lad os smelte noget kaffe i ham, lad os smelte noget kaffe i mig, og så lad os få en mega fed træning. Godmorgen! Morgen, Peter! Du ser skarp ud, men. Hey! Fucking wrecked! Hey. Jeg er så wrecked! Oh my god! Er vi ude i en gennemgående fra i går? Har du hovedsovet? Ja, jeg har lige... Jeg lukkede øjnene der. Ja, lige 5 minutter. 12 i går, ja. Så det er fedt nok. Det er fedt nok. Whatever it takes. Ja. Skal vi hente noget kaffe til dig eller? Og mig? Ja, Mike. Skal du have kaffe? Er du sikker på det? Ja, jeg skal have kaffe. Okay, ja. Så. Ja. Lad os gøre det. Peter, let's go. Let's go. Der blev lige kaldt på dig over for slagteren derovre. Come on. Bare 2 minutter, så er vi færdige. Fed slaget, hørte du det der? Ja, jeg tror, jeg er løgn. Når slagteren godkender den, så er den god nok. Lad os få noget kaffe. Ja. Coffee, bro. Så er det coffee. Skål. Cool. Jeg skal ned og fyre den af. Ja, hvor skal vi nu? Skal vi ud i fitness nu? Vi skal ned ud i fitness, ud i Ultimate Gym. Og vi skal have en mega, mega fed overkropstræning. Noget, der hedder Heavy Light, men det går lige i detaljer med, når jeg lige får noget kaffe, så jeg rent faktisk kan tænke. Skål. Ja, tak. Fucking børnelås. Ja, der er børnelås på din bil. Altså den kaffe der, jeg har aldrig nogensinde set nogen drikke en cappuccino så hurtigt. Jo, det gør jeg lige med tungen nu. Det skal bare virke, og vi skal ind og have en kongetræning, så koffeinen skal bare ramme mig. Lige med det samme. Nu skal vi have en mega fed træning. Åh, solen den skinner. Der er teknofest herinde. Er det det? Ja. Det lyder godt det der. Fedt. Det er fedt, mand. Så skal festen skydes i gang. Og så jeg fik noget kaffe før. Jeg skal også have noget pre-workout, inden jeg skal i gang med at træne. Og der bruger jeg sådan en fætter her fra Bodylab. Det her det er ikke noget product placement, det er bare for at sige, det er det, jeg fucking tager. Så der er ikke grund til at pakke tingene ind. Indeholder nogle af de ting, som rent faktisk virker. Vi har noget beta-alanine, som jeg snakkede om tidligere. Det giver rigtig meget mening i den her fase her. Fordi det er med til at øge bufferkapaciteten af mælkesyre. Og det kommer til at have en del af det her, i den her træning her. Der er noget koffein i, og det vil jeg gerne tage her om morgenen. Normalt så holder jeg mig fra stimulanser indtil efter kl. 12 om dagen, fordi det virker ret kraftigt på mig.
Men nu klokken den er 7 om morgenen, så skal der så bare hamres. Og Anders, jeg står lige med en mumitrol. Ja, det ser helt sygt ud, mand. Der er også noget L20 Cine i, som er med til at understøtte min binyre, så jeg ikke går helt crasher efter træning. Så nogle andre gode ting. Så en lækker cocktail her, vi lige skal have inhaleret. Først og fremmest, hvorfor fanden står jeg med solbriller på? Hvorfor har du ikke sagt noget til mig, Anders? Fuck dig! I know. Kæft det til der, mand. Det som jeg sagde før, jeg fik plus noget druesukker. Og det er jo sådan noget simpelt sukker, men det er den nemmeste måde til at give kroppen energi her fra starten af. Så ikke være bange for sukker inden træning. Det gør faktisk bare, at man kan arbejde mere. Så ja, lidt druesukker her. Nu skal vi i gang med at træne! Ja! Okay gutter, lad os få sving i den her træning her. Som sagt, vi skal køre noget, der hedder Heavy Light. Og lige for at give jer det forkromede overblik, så skal vi køre hele 4 øvelser i streg. Okay? Ideen er, at vi ved de første 2 øvelser kører et agonist supersæt. Og det betyder, at jeg kører en øvelse til f.eks. skulder i det tilfælde her. Supersættet med en anden øvelse til skulder lige bagefter. Okay? Så tager jeg 2 minutters pause, og derefter så tager jeg så 2 øvelser i streg til min ryg, som også er i supersæt, det vil sige lige efter hinanden. Okay? Heavy light, det betyder, at jeg i første øvelse, eller første sæt af den første øvelse, kører 4-6 gentagelser, det vil sige heavy. Lige bagefter, der går så over at køre light, det vil sige at køre 12-15 gentagelser. Så vi rammer 2 forskellige energisystemer, men fordi vi holder en lang pause, vi holder 2 minutters pause efter de første 2 øvelser, hvorefter vi så tager de næste 2 øvelser, 2 minutters pause, det vil sige, det går helt op til 4-5 minutter, før vi kommer tilbage. Det betyder, at vi kan holde intensiteten op, og nu skal det ikke gå for meget Illuminati i den her, men Anders står der om og ser helt skiller ud. Det betyder, at vi kan holde intensiteten op, det vil sige, at vi kan holde vores, den mængde af kilo, vi løfter på stangen, oppe. Og det er ret essentielt. Okay, så lad os kigge på, hvad vi gør til skuldrene til at starte med. Jeg laver en stående skulderpres med en stang, eller en barbel, som det hedder på engelsk. Og det er det, man kender som barbel military press. Det er der, jeg kører 4-6 gentagelser, hvorefter jeg direkte går og kører en anden øvelse til skuldrene, som hedder lateral raise. Og ja, så vi bare vise dem, hvad det er, Anders. Jo, lad os gøre. Helt sikkert. Den første øvelse, vi kører, det er barbell military press, som jeg nævnte før. Og der er nogle små detaljer, vi lige skal have styr på der. Selvfølgelig er det det. Styrketræning handler om alle de små lækre detaljer. Så vi skal have fat i stangen på en eller anden måde. Der er mange, der tager rigtig, rigtig bredt fat i stangen. Det vil jeg ikke sige er hensigtsmæssigt. Tag en lille smule smallere fat i stangen. Sådan cirka her omkring. Det er også forskelligt, hvordan vi lige har skruet sammen. Nogle skal måske lidt smallere fat, osv. En ting er, at desto bredere vi har fat, desto længere kommer vi ud på midten af skulderen og rammer den. Okay? Jeg har tænkt mig at tage fat sådan cirka 2 fingerspredter her fra den midterste markering her. Jeg tager fat her. Går ind under. Tager den ud og stiller mig her. Så presser jeg op og tilbage i sådan en J-form. Læg mærke til, hvordan mine skuldre de kommer frem her og hele vejen ned over brystet. Op og tilbage i den her J-form her. Jeg tænker over at holde mine håndled, læg mærke til det, stive under hele bevægelsen. Det vil sige, de knækker ikke sammen sådan her og giver et uhensigtsmæssigt stræk på min underarm. Så lige håndled. Op og tilbage i en J-form. Fuld smadret på, opad. Kontroller det nedad på 4. Op. Lige et par fif mere til den optimale udgangsposition i forhold til at presse over hovedet. Mange har en tendens til at hyperextendere deres ryg. Det vil sige, de kommer til at stå og læne sig tilbage og nærmest lave sådan et skråpres herfra. Det er på ingen måde hensigtsmæssigt, okay? Så tænk på at spænde jeres baller, så jeres bækken kommer ind under jeres ribben. Og så tænk på at brace jer selv, det vil sige, at jeres ribben skal ned til jeres bækken, så vi har sådan et godt, stabilt fundament. Godt tip, altså frem med piven. Okay. Det var Anders, der sagde, at jeg skulle sige det. Frem med piven, Peter. Frem med piven. Okay, så fødderne cirka omkring skulderbredde. Så ikke noget med at stå herinde. Ud at stå i en lidt bredstående. Så har vi et bedre fundament. The wider the base, the higher the peak. Yeah. Okay, så når I, fik du sat P-skiven, Anders? Hvad? P-skiven. Ham, der sidder i højre side af bilen, han sætter P-skiven. Jeg satte ikke nogen fucking P-skive. Fuck dig, mand. Der har lige været en P-vagt. Ej, Peter. Så er der også det været nu. Åh, satan da. Så er der også det været nu. Gud, han tilsmiler mig! Er der ikke nogen? Der er ikke nogen. Det må have været fra kommunen, de var her. Fucking lige. Bastards. Tjekker lige.
Ej, hvor er det heldigt. Åh, oh, bro. Det var lige før jeg kom klub 100 der. Du har ikke sat p-skiven? Nope. Den er ikke sat? Den er ikke sat. Jamen, det er ikke min skyld. Jeg kender ikke de der arenaer. Nej, cykelbetjent der. Vi starter på skrækken. Lad os komme i gang med at træne. I gang med opvarmning over i Barbell Military Press, skal vi videre over til lateral raise. Så lad os kigge på den. En generel tendens ved lateral raise, lige for at vise, hvad lateral raise er. Lateral betyder ud til siden, har en håndvægt, og så løfter ud til siden. Problemet med den øvelse her, det er, at rigtig mange tror, de skal have flere kilo på, end de rent faktisk kan løfte. Det vil sige, at de får en tendens til at stå sådan og swinge. Så får de ondt i skulderen, og så videre, så videre. Der er nogen, der kalder det pigeon, hvis de står der svinger her. Eller som curler, så kan man også lave sådan en pigeon. Der står og plukker korn. Og så laver du skiløberen. Skiløberen, ja. Underforstået, eller det vi prøver at sige, det er, lad være med at tage for mange kilo på. Det er en isolationsøvelse, det her, til skulderledet. Så man kan ikke løfte særlig mange kilo, okay? Teknikken, den gennemgår vi nu. Så siddende lateral raise sidder her, op ved brystet. Og så to cues her til jer. I det, jeg løfter håndvægten ud til siden, så tænker jeg på, at jeg skal forsøge at løfte håndvægten så langt væk fra kroppen som muligt. Okay? Dernæst så tænker jeg over, at min albue, den skal komme øverst op. Så det ser sådan her ud. Et sidste tip mere. I det, jeg løfter håndvægten op og tænker over at løfte den så langt væk fra min krop som muligt, så tænker jeg over at presse min skulder nedad. Okay? På den måde så får jeg den største spænding i mit skulderled herovre. Og det kommer til at vise jer senere, hvordan det ser ud. Man skal nærmest få sådan en lille fuge ind her, lige ved hvor skulderen den udspringer fra. Okay, så det var opvarmning til skulderen, eller øvelserne og teknikken for de øvelser. 2 minutters pause efter dem, når jeg går i gang lige om lidt med min arbejdssæt. Og så kører vi et supersæt til min ryg. Og der laver jeg den, der hedder sternum chin-ups. Og sternum chin-ups, det vil sige, det her det er sternum. Kendt som vores brystben eller solar plexus, er nogen, der kender det her sted her. Så sternum chin-ups, der trækker jeg mig ikke bare op med chin over. Der trækker jeg mig simpelthen op til mit sternum, okay? Det er en noget svær udgave, som kræver, at man har lavet chin-ups noget tid, før man kan trække sig helt op og få det maksimalt af den. Den gør, at man rekrutterer blandt andet rhomboideus og nogle andre muskler mere. Og det vil vi gerne. Den supersætter vi med en anden øvelse, og det bliver bully cable row herovre. Og hernede i Ultimate Gym, der har vi rigtig mange sjove ting at sære. Vi har blandt andet det, der hedder MAC. Okay? Det står for Maximum Advantage Grip. Det vil sige, jeg har jeg har nemmere ved at holde fast i det her, frem for et andet aggregat. Og det gør, at mit centralnervesystem ikke skal bruge så meget krudt på at holde fast i det her implement her. Men i stedet kan fyre kanalisere al energi ud i rygmuskulaturen i stedet for. Pisse smart. Opvarmning til sternum chin-ups. Det essentielle ved en chin-up, det er, at vi aktiverer vores rygmuskulatur, så det hele ikke bare ligger i vores guns. Så at vi får vores skulder med op til vores ører og med ned igen, det er ret vigtigt. Det snakker også om i episode 3. Men lad os varme op til den herovre. Cable row er den øvelse, jeg supersætter med min chin-up store, hvor jeg kører 12-15 gentagelser. Og der bruger jeg sådan en MAC her, Maximum Advantage Grip. Hvis I ikke har det, så går det nok. Det er bare, hvis I nu har det, så brug det. Det er ret smart. Lidt tips i forhold til pulley cable row. Mange har en tendens til at hyperextendere i deres ryg. Hvis I de kommer til at sidde sådan her og trække. Vi aktiverer ikke vores ryg særlig meget. Vi aktiverer nærmere vores trapezius 1, og den er vi typisk meget spændt i, fordi vi er stresset i vores liv osv. osv. Så læn jer en lille smule fremad i stedet for, så det ser sådan her ud. Så jeg engager løftet fra min skulderblad, så jeg sørger for, at skulderbladene kommer med frem og kommer med tilbage. Der er ikke nogen hyperextension hernede i min lumbar del af ryggen. Koffeinen den virker. Kæft, jeg sidder. Vi skal have gang i den her træning her. Og efter vi har kørt det her heavy light, hvor vi kører en 5 omgange af det her 4 sæt i streg, så laver vi nogle drop sets til sidst, lige for at få det sidste presset ud af the guns her. Du skal ikke sidde og svede derude, fordi vi laver en PDF til jer, så I kan få den her workout her. Lige tryk på linket, og så modtager I den simpelthen bare lige jeres, whatever, jeg er ikke en high-tech guy. Det er du styr på, Anders. Dropbox eller mail. Dropbox eller mail. I modtager det, så I skal ikke sidde og skrive alt muligt ned her. Vi serverer det helt for jer. Nu skal vi træne, og Pede han skal svede. House time.
anytime and anytime is house. Go! Opvarmning er done. Vi er klar til at køre vores første supersæt. Skulder, barbell military press, 4-6 gentagelser. 15 sekunder efter, så sidder jeg overkørt dumbbell lateral raise, 12-15 gentagelser med et tempo, der hedder 2-0-1-1. Nu går der Illuminati den igen deroppe fra, for Anders kan jeg se, han sidder helt skældende ud. Op på 1, hold lige sekund i toppen og ned på 2. Okay? Op på 1, squeezer og ned på 2. Og det er noget af det, jeg sådan vil understrege med workouts generelt. Squeeze musklen, for satan da. Så vi strækker den, og så spænder vi den så meget, vi kunne kan. Hvis man ikke kan påføre en muskelspænding uden modstand, det vil sige for eksempel den stang derovre, eller de der lateral raises, vi skal lave derovre, så kan man ikke forvente, at man kan gøre det med modstand på. Så det der med at gå og spænde sine muskler en gang imellem, det er faktisk ikke det dummeste, man kan gøre for at få den der muskelkontakt, som er ret essentiel. Lad os køre første arbejdssæt. Første supersæt done. Gang i uret. 2 minutter, så er der supersæt-trykken. Stand up chin ups, så trækker op, og så svarer jeg meget tilbage og kigger nærmest bagover, så jeg får sådan en mega arch i min ryg. Lidt cheat reps. Lidt action til vloggen her. Okay, færdig med heavy light til skulder og rygtøjet. Nu skal vi lige presse det sidste ud af karkluden, så vores kanoner her, vores biceps og triceps, det lige kan få det sidste bredet ud. Det gør vi med nogle dropsets, og i forhold til dropsets, det er meget, meget populært at bruge. Et lille tip, jeg vil give herfra. Dropsets bør implementeres bagerst i programmet. Det vil sige ikke først, men bagerst i programmet. Da intensiteten simpelthen vil falde for meget, hvis man starter med det, og man vil syre musklen til. Så min anbefaling er, put den bagfra. That's what she said. Cable curls og flat cable tricep extension. Cable curls, lidt tips dertil. Overarmen bør være en lille bitte smule foran, sådan så bevægelsen bliver, at jeg rent faktisk driver modstanden op mod min skulder her. Mange de kommer til at starte bagved, det vil sige, at den første del af bevægelsen, jeg laver, det er en fremadførende bevægelse her i overarmen, eller i skulderledet, og det er ikke så hensigtsmæssigt. Vi vil gerne lægge stresset i biceps fra start af, så holder albuen en lille smule fremme, og så kører vi bare op stille og roligt. Kør dropsets, 8 gentagelser, dropper vægten 10-15%, holder 10 sekunders pause, dropper vægten 10-15%, tager 6 gentagelser mere, gør det samme igen, og 6 gentagelser mere, pause, flat triceps extension bagefter. Og undskyld, hvis jeg snakker lidt hurtigt, jeg har fået 300 mg koffein, så det er heldigvis lidt hurtigt. Vi skriver det hele ned til jer, vi skal bare downloade pdf'en, det var det, du har styr på. Ja, jeg skal nok gøre det. Præcis. Biceps likvideret, drop set til triceps nu, og der kører jeg det, man kalder en fransk pres, og det gør jeg med kabler. Og kabler har den fordel, at man kan lege lidt med, hvor spændingen kommer fra, eller hvor modstanden den kommer fra. Så nu kører jeg kablet en lille smule længere bagud, det vil sige, at modstanden i toppen af øvelsen bliver større, end hvis det var med en klassisk e-set bar, jeg lå med, hvor tyngdekraften ligesom gør, at modstanden den er meget, meget minimal heroppe i toppen. Igen, 8 gentagelser, dropper vægten. 6 gentagelser, drop vægten, 6 gentagelser, likvideret. Prøv at blive kørt ned, Anders. Workouten er done. Heavy light, og som sagt, 2 gange allerede, siger lige igen, fordi at hvis I ligesom mig er lidt evnesvage, så tager det til at lige fange. Vi smider pdf'en til jer, så I lige kan hente den og se workouten med tempo og gentagelser og hele pisset. Sig stille. Godt.
Inden vi går videre med dagen, så skal vi lige hilse på en. Og hun er noget helt specielt for mig. Stil op det bare. Nogle af jer kender I måske fra Instagram, andre fra Tinder. Ej, det er bare sjovt. Det er længe siden. Det er længe siden, ja. Hun har en kæreste nu, så no hanky-panky. Desværre, ja. Starter op som teamkollega ved mig 1. juli som PT'er. Hun er pissehamrende dygtig. Og lige nu der står hun og sveder, fordi hun lige lavede cardio. Det er ikke, fordi hun er på linsen her. Hun er ikke nervøs eller noget, det er ikke det. Men ja, Charlotte har været min atlet tidligere og har stillet op til newcomers, som jeg tror du vandt, som jeg husker det. Det tror jeg også. Du skudt? Ja. Og ja. En sølvmedalje. Og en sølvmedalje dagen efter, ja. Ja. Ja, men sådan kan det jo gå, når man er heldig. Du har en god coach, ikke? Ja. Okay. Nå, anyways, Charlotte starter op med mig 1.7. Vi smider lige en e-mail, så jeg lige kan spørge, hvis der nogen gerne lige snakke med hende, få en kop kaffe, snakke om livet. Whatever. Et uforpligtende møde. Det lyder meget som Tinder nu, Peter. Så lad os starte op 1.7. Glæd jer. Nå, vi skal videre med dagen. Og hvad Anders han ikke ved, det er, at vi skal ud og spise nu her. Fordi jeg er blevet, lidt ekstra tynd. Så jeg fortjener lige at gå ud og hygge mig lidt. Det er jeg jo ikke. Nå nej. Jeg spænder dig bag ved masteren bagefter, så du løber hjem. Vi skal ud og have en... klokken den er 9.35. Vi finder et eller andet lækkert. Noget gluten og noget laktose. Noget, vi rigtig kan få ondt i mausen af. En god måling i dag, så jeg vil gerne lige gå ud og hygge mig lidt. Nå ja, for helvede. Vi glemte jo lige. Ingen workout. Uden way. Subs. Ja, vi smider lidt link til kosttilskud. Jeg vil lige sige, og det siger jeg tit, fordi jeg selv har været en anden overbevisning på et tidspunkt. Kosttilskud er tilskud til kosten, okay? Kost, træning og alt det er det, der bygger fundamentet. De sidste måske 5%, hvad ved jeg, det kan jeg ikke regne ud, men cirka, det er kosttilskud. Så få styr på de andre ting, før I får styr på tilskuddene. Men jeg har lige smidt et lille link hernede til de tilskud, jeg tager, så kan I se på det. Nu sagde jeg, at vi lige skulle have noget at spise, og det er dejligt. Og der skal vi ned på en af mine favoritcaféer her i Aarhus. Den er en lille smule i den høje ende prisklassemæssigt, men kvaliteten er også derefter. Café Glad. Jeg er ikke sponsoreret eller noget som helst, vil godt lige sige, men hvis man gerne vil have noget lækker, sund, økologisk mad, så tag ned på Café Glad. Det var svedepæde, der lige kom et rim der. Oh my god! Og så kører vi ud og sætter os afsted, mig og Anders, og kigger hinanden dybt i øjnene og nyder hinandens selskab. Og så snakker lidt om, hvordan jeg kommer ned i 5%, hvad jeg har gjort osv. Så I kan få nogle redskaber til at komme med ned i 5%. Og jeg vil gerne lige sige det sidste her. Der er mange, der tror, at fordi jeg startede på 9%, så er det kun noget, der virker for folk, der er på 9% i 5%. Det gør det ikke. Det virker for alle. 30, 40, 100%. Det her, det virker. Det er små tiltag, der gør, at man stille og roligt sænker sine 5% på en sund måde, uden man går ind og griber for meget ind i sin hverdag. Hvad er det? Yes. Hvor er det glad, hvor den ligger henne? Ligger på Frederiks Allé nummer... Frederiks Allé. Præcis. 8000 Aarhus. Hej hej. Så er der foder til svinene. Nu skal vi ud og finde os en romantisk spot, hvor vi lige kan sidde og nusse lidt om hinanden. Skal vi finde et sted at spise, eller hvad? Jeg tror, der skal. Er der nogen af jer derude, der har set Brookberg Mountain? It's time to get dirty. I'm just grabbing some meat. Bro, hvis man nu skulle derude, hvor man skulle til at charme en af dem der med langt hår, ikke? Så lige sådan en flaske kold chardonnay, og så en rose i munden, så bare... Ud og finde en bænk herude. Så er altså home safe. Så er altså et fedt nok. Vi sidder herude, og Anders han sidder og får en lille landmandsarm på. En god tan der. Jeg sidder her i min douchebag jaw trøje. Vi har det for lækkert. Lidt om... Hvad der har gjort, at jeg er kommet fra de der 9%, som jeg startede på for 2 uger siden nu, og ned på 7,2 i morges. Jeg har ikke gjort noget sindssygt drastisk, vil jeg godt lige understrege. Så jeg vil gerne lige pointere og give jer nogle punkter i forhold til, hvad jeg har gjort. Så det første, jeg sådan set bare har gjort, det er, at jeg er begyndt at bevæge mig noget mere. Og det kalder man noget så fint som en NEAT. Det står for Non-Exercise Activity Thermogenesis. Og det er fuldstændig lige meget. Men det betyder, det er, at jeg begyndte at bevæge mig mere, som ikke er en decideret forbrænding gennem træning, som f.eks. styrketræning eller noget bevidst at gøre, hvor jeg går ud og løber. Det jeg sådan set bare begyndt at gøre, det er, at jeg er begyndt at tage trapperne hver evig eneste gang. Uanset hvor jeg er henne, så tager jeg trapperne. Hvis jeg skal handle, så lader jeg
Nu får vi at min mor ikke må sige det, fordi det er sådan lidt douchebag Joe-agtigt. Fisemagneten, den får lov at holde hjemme på H.N. Clausens Gade. Så jeg går mere rundt. Jeg går på arbejde, jeg går hjem fra arbejde, jeg går måske lige en smut forbi Strandvejen. Og så videre, så videre, så videre. Så det er små ting, der gør, at jeg begynder at bevæge mig mere. Derudover, så har jeg jeg har ikke talt en eneste kalorie. Og det vil jeg sige, det kan man ikke gøre fra start af. Jeg er generelt ikke fan af kostplaner. Så det andet, jeg har gjort, det er sådan set bare at skære lidt ned i mængderne af det, jeg spiser. Og det kan man gøre, når man ved, hvad man cirka ligger på. Så som sagt, jeg er ikke fan af kostplaner. Men hvis man er helt ny, helt grøn i faget, så kan det faktisk være en fordel lige en periode at begynde at måle sin mad og få lavet en kostplan. Bare lige for, at man lærer, hvor meget er 75 gram havregryn, hvor mange kalorier er det cirka, osv. osv., osv. Det er en proces, det er godt klar over, men det tager noget tid, og når man så har fået det under huden, så bruger man ikke så meget tanketid på det. Okay, så der er to ting mere, jeg har ændret. Det tredje er, at min træning er blevet en lille smule mere med fokus på det, der hedder metabolisk stress. Det vil sige, jeg begynder at opbruge mere mælkesyre i mine træninger. Kortere pauser mellem sættene, lidt højere gentagelser osv. osv., osv. Det differencierer sig fra min normale styrketræning, hvor jeg kører lidt tungere i faser, og så over at køre mere højvolumenmæssigt, hvor jeg vækster mere her. Det fjerde, jeg har gjort, det er sådan set bare, at jeg har fokus på, og det har jeg sådan set altid fokus på, men at kontrollere stress. Der er rigtig mange, når de går i gang med at skulle cut ned i 5%, der begynder at gøre alt muligt. De begynder at styrketræne mere, de begynder at bevæge sig mere, de skærer meget ned på deres kulhydrater, og de laver mere højintens træning. Og det er sådan set fint nok. Man skal bare sørge for, at det ikke overstiger ens kapacitet i forhold til at håndtere stress. Fordi hvis man overstiger det, så vil man ikke forbrænde mere fedt, end hvis man slapper mere af. Så det, min fjerde ting det er, jeg stresser min krop gennem træning og gennem reduceret kalorieindtag, men jeg overstresser den ikke. Jeg sover godt om natten, jeg bevæger mig, men det er alt sammen med hensigt på at kontrollere stress. Venner, der er ikke så meget at sige. Tusind tak, fordi I så med i dagens vlog. Jeg håber, I kan få noget ud af det. De næste episoder kommer til at inkludere, vi skal ned og have en ny upper workout, hvor der kommer fokus på brystet. Det er der mange derude, der har efterspurgt, så efter det vi selvfølgelig. Så ja, så ikke så meget andet at sige, end at nu vil mig og Mr. Dalt Battleson og Svedeped her lave en konkurrence i at slå smut herudover. Og så tror jeg faktisk, jeg skal tisse. Og nu er vi jo ikke i svømmehallen, så der er kun en måde at gøre det på, ikke? Gider lige holde den der? Yes. Så lige den her. Yes. Så tror jeg, vi laver en Karl Marr. Godt.